Hej alle sammen, og velkommen til en meget eksklusiv video her på min kanal. For en måned siden, der lancerede jeg min 3D tøjkollektion i samarbejde med First Grade. Og der er blevet taget utrolig godt imod tøjet, og man kan selvfølgelig købe det hos First Grade, men også i 30 tøjbutikker rundt omkring i landet. Og der står endda en papfigur af mig i tøjbutikkerne, så man nemt kan se, hvem der sælger tøjet. Og når man køber tøjet, så følger der også gratis 3D-briller med, som man kan bruge til at se 3D-videoen, som I skal til at se nu. Og man kan også købe brillerne løst hos tøjforhandlerne, og der er en liste nede i beskrivelsen med alle butikkerne. Det er en sketch, I skal til at se, som jeg har brugt 2 uger på at lave. Og jeg har optaget den med et Sony 3D-kamera, som har 2 linser, så det er ægte 3D. Og det er ret besværligt at arbejde med 3D, især når der er mange effekter i, som i den her video. Men heldigvis så har jeg meget erfaring med at arbejde med 3D, så det er ikke helt nyt for mig. Man skal heldigvis ikke bruge en 3D-skærm for at se videoen. Det er der mange, der har spurgt om. Man kan se den på alle slags skærme, så længe man bare har de her 3D-briller. Videoen er optimeret til de her 3D-briller, som følger med mit tøj, men man kan også bruge billige 3D-papbriller. Og jeg har også testet 3D-briller, som har rødt og grønt glas, og det virker også okay. Men man får den bedste oplevelse med de officielle TopGo 3D-briller. Så nu vil jeg ikke snakke mere, så tag 3D-brillerne på og nyd videoen. Fedt, fedt, fedt. Aktiver 3D-tilstand. Okay. Undskyld, kan du lige hjælpe mig? Hallo? Hey, undskyld. Må jeg spørge dig om noget? Hallo? Er I alle sammen døve, eller hvad? King's honor, friend. Oh, kan du snakke? Hvordan kommer jeg ud af det her 3D-tilstand? Light be with you. Light be hvad? Altså, jeg prøver at komme ud af spillet og tilbage i min stue. Light be with you. Okay, tak for det. Idiot. What can I do for you? Au! Hvad fanden laver du? Stop lige det der! Stop det der! Lige nu, sagde jeg! Okay, fint! Fryd! Thank you.
Hej alle sammen! Tjener, kan jeg få en cola? Tjener! Har I ikke noget cola? Hallo? Og kan I ikke sætte noget andet musik på? Gerne Slipknot. Hallo, dig der. Sluk musikken, sagde jeg. Hallo. Du får en chance til tre. En, to. Der var du heldig. Det er Nicky. Hey Nicky, hvad laver du? Kasper, det var godt, du ringede. Jeg sidder lige og spiller World of Warcraft. Kommer du ikke ind og joiner mig? Kasper, jeg er allerede inde i World of Warcraft. Du må simpelthen hjælpe mig. Jeg kan ikke komme ud. Spiller du også? Hvor er du henne? Jeg er på Kron i Goldshire. Nå okay, jeg er lige ude foran. Seriøst? Hvor er du så? Op til højre. Yes, der var du jo. Hey. Nicky, hvad sker der lige her? Det var det, jeg prøvede at fortælle dig. Jeg er egentlig spillet rigtigt, og jeg kan ikke komme ud igen. Okay, det har jeg sgu ikke prøvet før, Nicky. Hvor er den pistol fra? Det er bare min egen. Men kan du ikke bruge en pistol i World of Warcraft? Jo, den fungerer fint. Okay, så vis det. Okay. Okay, jeg skyder vagten derover. Nå, okay. Nice. Så se her. Fuck, hvor vildt, Nicky! Seriøst, kan du ikke lige hjælpe mig med en quest? Nu har du en pistol jo. Nej, jeg vil godt ud af spillet. Du er nødt til at hjælpe mig. Okay, jamen det har jeg ikke tid til lige nu, fordi jeg er i gang med min quest, og der er tid på. Hold nu op, Kasper. Det er vigtigt, det her. Jeg gider sgu da ikke at være fanget inde i spillet. Okay, så fint, Nicky. Jeg hjælper dig. Tak, det er jeg glad for. Hey, Nicky. Hvad er det der derovre? Hvad? Jeg kan da ikke se noget. Kasper. Hey! Ses, Nicky! Kasper! Kom tilbage! Jeg skyder dig næste gang, jeg ser dig, Kasper. For helvede. Er jeg død nu? Hallo, spil. Jeg skød mig ikke med vilje. Gør mig levende igen, tak. Jeg magter ikke at være et spøgelse. Det er aktiveret 3. tilstand. Ja tak. Endelig. Ja.